Kommer der en meget tør periode i sommerhalvåret, så formerer bladlusene sig rigtig meget. Bladlus, de kan suge sirørssaft direkte fra bladene. De suger store mængder og udskiller en stor del af det, de suger, fra en kirtel på bagkroppen. Det bliver til små dråber, som kan ligge på bladene, eller som kan falde ned fra træerne, hvis der er rigtig, rigtig mange bladlus. Står man under et træ med mange bladlus, så kan man se dråberne falde ned. Og de fleste af os kender nok til at komme ud og se, at havemøblerne eller bilen er blevet helt fedtet til af bladlusesaft. Og det er bierne glade for. De suger bladlusesaften op og kan lave en ganske særlig honning. Det er en honning, vi kalder lusehonning eller skovhonning eller honningdukhonning. Lusehonning har et højt indhold af salte og mineraler, og det gør, at den ofte er mørkere end andre honninger. Der er også meget fruktose og ikke så meget glukose i en lusehonning, og det gør, at den krystalliserer med rimelig store krystaller, som her. Og tit kan en lusehonning holde sig flydende i længere tid end andre honninger. Og så kan man få hjælp af galmyg til at finde de træer, der har allerflest bladlus. Blandt andet bladlusgalmyg, som er aften- og nataktive, står og svirrer omkring de træer, der har rigtig mange bladlus. Bladlusgalmygene vil gerne lægge deres æg i nærheden af bladlus.